fucking blå. Hej, det er velkommen til en video. I dag der skal vi lave en QGA, som Mathias kalder. Vi skal lave en Q&A, hvor vi har en hel masse spørgsmål på min telefon her. Og så skal vi egentlig bare svare på dem, så lad os bare komme i gang. Victor Juskov Grefsted har skrevet, hvem lavede kanalen, og hvem havde idéen? Altså, jeg lavede kanalen først, hvor den hed Mathias Akkerholm. Og så fik jeg der havde jeg low subs. Han havde sådan 26 havde Jeg fik rimelig mange subs, og det synes jeg også er sjovt at lave videoer, det synes jeg stadig. Lasse, hvor gammel er I? Jeg er 10 og han er 10, og jeg har fødselsdag den 17. marts. Og jeg er en 10. oktober. Jeg synes ikke nogen gaver med vand i munden. Nej, ikke nogen gaver, nej, ikke nogen gaver. Henter lige noget vand. Nu er det mig, der Freja Krog, tror jeg var, der havde stillet. Nej, kommen. Du røg mig. Du har røget mig. Ej, det gør du ikke. Næste spørgsmål. Tak for lort, Freja. Hvordan redigerer vi din video? Vi bruger fucking mange programmer. Ja. For det meste. iMovie. Videoramme. Tak fordi I med. Håber I like og subscriber. Så ses vi i næste video.